det her video, det er mig, Elias, og nu skal vi se min motorcykel. Hej, onkel. Fuck, den er fed, Elias. Jeg har nu fået min motorcykel af min onkel, men er den ikke ret cool til sig? Altså, det synes jeg selv. Men ja, jeg har jo lagt masser af videoer op med den. Men nu kan jeg lægge den her video op, og det er jeg rigtig glad for, og glad fordi I følger med i min kanal. Men ja.